Hej alle sammen, og velkommen til den 10. episode af min Foot Champions Up-Level-Sør. Det er anden weekend i december. Som I kan se, jeg spillede min første kamp på stream i weekenden, fordi jeg havde været travlt om fredagen. Havde allerede vundet 4 ud af 5 kampe, startede med at tabe den allerførste kamp faktisk. Og det var det her hold, vi kørte med. Jeg har solgt Griezmann lige i starten af weekenden, købt ham her. Wissam Ben Yedder, som kom ud på Team of the Group Stage holdet, jeg gav ca. 140.000, hvilket sikkert var alt for mange coins, men jeg skulle have fat i ham på grund af 5 stjerner svag fod, 4 stjerner finder. Og når vi lige har over og kigger på hans færdighedsinfo, så ser jeg også, at de der 85 i skud, det er altså 90 i afslutninger. Det er ret godt for en angriber, kan man sige, men det skal jo så sjovt nok at sige, som jeg får lov at se ret hurtigt her, at de kamp, jeg spiller, jeg spiller ham som offensiv midt, men det var derfor, jeg købte ham, fordi før brugte vi Griezmann som offensiv midt, og Griezmann har 3 stjerner svag fod, 4 stjerner finder og sådan noget, og det er jo i sig selv meget godt. Griezmann-kortet i sig selv er som sagt meget godt. Jeg er virkelig stor fan af det, havde næsten 300 kampe, men Ben Yedder med en 5-stjerners svag fod, som jeg ser her, spillet på offensiv midt med en 5-stjerners svag fod, synes jeg til gengæld er vanvittigt, og det får mig bare tilbage i FIFA 17, hvor han også havde et eller to informkort. Jeg tror måske kun det var et, men i hvert fald et vanvittigt kort dengang, og kan også godt afsløre nu, som titlen nok lidt siger, så også et vanvittigt kort den her uge, fordi som titlen nok helt præcis hvad den siger, det ved jeg ikke, men den peger nok mod en vis spiller i thumbnail eller lignende, og jeg kan lige så godt sige, det er Ben Yedder, jeg snakker om, når jeg snakker om den spiller, der hjalp mig til at få det resultat, jeg rigtig, rigtig gerne vil have, og nemlig gerne vil have rigtig, rigtig mange flere af, så vidt muligt meget snart, fordi mit hold er rigtig, rigtig, rigtig godt. Bale, Ronaldo, før Griezmann, men jeg har så også folk som Pogba, og i forsvaret har vi altså alle dem, vi skal bruge. Selvfølgelig vi kører en billig målmand grundet mine holdninger til målmænd, men generelt er altså ikke noget at klage over der, fordi altså holdet er virkelig, som jeg synes, det skal være. Selvfølgelig på nær enkelte spillere, ikke? Men I kan se, jeg har det ikke lige nemt alle mine kampe. Ben Yedder scorer så også her fint, det helt til helt af Bale. Som, det var sjovt, fordi jeg sagde sidste uge, at jeg havde det sådan, jeg tror måske også, jeg sagde det i videoen sidste uge. Jeg tænkte, jeg ville godt lade Bale, nu skal jeg kritisere ham. Men jeg sagde sidste uge, eller følte sidste uge i hvert fald, efter hans præstation. Ham og Ronaldo havde præcis lige mange mål efter sidste weekend. Jeg tror, det var 46 mål eller sådan noget. Efter sidste weekend var spillet færdig, og jeg tænkte, sindssygt markup har, hvis både Ronaldo og Bale skal vise sig at kunne score nærmest lige mange mål. Så startede den her weekend, og lige pludselig, så var, altså hvis ikke Bale var væk, men Ronaldo gør sådan nogle ting her, og Bale har dog scoret den kamp her. Men Bale spillede bare ikke tilnærmelsesvis op til det niveau, som jeg forventer af det kort til ca. 500.000, hvilket også derfor, jeg var imponeret sidste uge over ham, for jeg synes virkelig, han var bedre, end jeg havde regnet med, men jeg må så sige, at jeg var skuffet den her weekend, for der var han dårligere, end jeg regnede med. Ronaldo lever stadig op til hypen om, at han nok er så godt som noget af det bedste, du overhovedet kan få i hele spillet. Også pænt vist, jeg tror, nu ser jeg ikke statistikkerne, men halvvejs igennem weekenden i hvert fald, der tror jeg, han havde kommet op og scoret altså 10 mål mere end kampe, og hvis lad os sige, hvad har det været? Han har sådan 65 kampe og 78 mål eller sådan noget. Så ud af de sådan 20 første kampe, jeg har spillet med ham den her weekend, scorede han sådan 30 mål eller sådan noget. Så selvfølgelig Bale er ikke dårligt, men Ronaldo viser bare, hvorfor det er Ronaldo, man satte sig på og sigter efter at få fat i og sådan noget, hvorfor han koster omkring 2 millioner coins nogle dage. Det er helt sikkert det værd, hvis du spørger mig, og det er ikke sigende, at jeg ikke har kunne få lige så gode resultater med et hold, der var billigere og dårligere teknisk set end det her. Men når Ronaldo gør sådan nogle ting der, som er skubtøn, og så bare banker ned i hjørnet sådan, uden nogle problemer, så er det bare sådan, det kunne du bare ikke have til klage over, for det er bare det er for vanvittigt på en eller anden måde. Vi vinder også den her kamp 2-0. Igen en kamp, jeg har faktisk rimelig mange kampe. Jeg spillede 4-2-2 i starten af weekenden. Føler, jeg har mange kampe, hvor jeg holder min modstander nede på forholdsvis få chancer, og selv skaber flere end dem. Og som I kan se her, jeg er gået 7... Jeg vundet 6 ud af 7 kampe, så 6-1 på det tidspunkt. Så skipper selvfølgelig hurtigt videre. Senere i weekenden, min kampe blev optaget lidt på forskellige tidspunkter. For jeg kan se, kun 13 tilbage. Jeg har vundet 19. Egentlig ikke specielt godt. Jeg skal vinde 10 ud af 13 for at få elite, altså gå 10-3 for at få elite 3. Men som I også får lov at se lidt med, så ændrede jeg mit hold igen. Og det var i stedet for at have Khedira og Kovacic, så har vi nu Team of the Group Stage Casemiro og så Marquinho. Og det var med den tanke, at jeg har virkelig hated på Casemiro tidligere. Og det vil jeg også fortsætte med at gøre sikkert på hans normale kort, fordi jeg synes ikke, det var særlig godt. Jeg har haft det før og synes, det var dårligt. Men han giver bare de stats, eller de links hedder det, sorry. De links ud til Bale og Ronaldo, som jeg rigtig gerne vil have, samtidig med, at han er en virkelig solid defensiv midt. Mit problem med hans normale kort var bare, at han virkelig ofte, han virkede bare for langsom. Og sådan for klumpet i det, som jeg også kunne se på statsen, hvis jeg kiggede før. Han har sådan 60 eller sådan noget i balance og dræthed og sådan noget, og det er lavt. For en spiller, der ellers er stærk og ellers er okay på bolden. Altså alt i alt er kortet fint, men nogle af de der fysiske stats, de er for dårlige. Og det er fordi, jeg skiftede formation. Så nu spiller vi Bale på toppen i den her kamp, Ben Yedder på cam sammen med Pogba, Bastian side, og så Casemiro og Marquinho, som defensivt med til mine tanker bag at spille den her formation i stedet for. Det er fordi, jeg begynder at blive irriteret over, jeg tabte alt for mange kampe i midten af weekenden. Og den her kamp er lidt underlig, for som I kan se her, jeg scorede efter 3 minutter, og han ragequitter faktisk super rart at få så hurtigt ragequit. Underlig kamp på det tidspunkt, men rart at starte sådan ud, når man starter op til sine kampe. Men det viser bare, at
Jeg følte igen, ligesom sidste weekend, var egentlig, hvor jeg spillede 4-1-2-2, jeg lukker for mange mål ind. I den formation, man har en defensiv midt hele weekenden, indtil jeg skiftede formation igen, der var det Kadir Scream, som har høj work rates, hvilket selvfølgelig betyder, at han både følger med frem og følger med tilbage, hvilket kan være et problem, hvis du spørger mig i hvert fald. Men jeg kunne ikke godt lide ham, synes han er god, fysisk stærk og sådan noget. Men besluttede mig alligevel for på det tidspunkt at sige, hey, skal vi ikke se, om vi kan hive ham ud af holdet og finde ud af noget andet? Og nu fik Casemiro så et nyt kort i fredag, så tænkte, ved du hvad, jeg har coins, der sætter, jeg har 300.000, jeg ligger i klubben eller sådan noget. Lad os gå efter og se, om vi kan få fat i det. Og så gik jeg ud og solgte min Kovacic, som jeg faktisk var rigtig glad for, og min Casemiro, min Kadir, som jeg faktisk også havde det fint med. Og så købte vi Casemiro og Marquisio i stedet for. Grunden til at købe Marquisio, det er fordi mine tanker om en 4-3-2-formation er, at jeg vil godt have en af dem, der kan spille den defensive midt og bliver tilbage og prøve at forsvare. Og så vil jeg godt have en, der måske til tider i hvert fald har tænkt sig at følge med frem og tage nogle løb måske, tage nogle langskud måske, eller i hvert fald bare spille bolden bedre og drible bedre med bolden, så man sådan kan give den til ham en gang imellem, den her kamp taber også. Så det er virkelig, især på statsen bag, så jeg sidder, det er sådan nogle kampe her, jeg skal ikke tabe de her kampe, men det gør jeg, giver mig straffespark, så scorer han en mere, og det er bare, ja, det er øv, men sådan det er igen, fuldstændig lige kamp. Jeg har endda flere skud, klart flere skud, men jeg rammer ikke mod mange af dem, og så vinder man ikke sin kampe. Sådan er det. Men, og derfor vælger jeg Marquisio, han kan spille bolden, samtidig med han også kan forsvare, har sådan en rimelig all-round stats, har også høj work rate, hvilket betyder, at han både trækker med frem og tilbage, har faktisk okay udholdenhed, så det er ikke, fordi han skal skiftes ud hver eneste kamp, men det ender en lille, man gør, for jeg har gået udskifter til en defensiv midt i form af inform Fernandinho i rød, og min super, som også bliver sådan en inform fra Hoffenheim, som er lavt rated, men shout-out til ham virkelig, tjek ham ud, Z-U-B-E-R, hvis I ikke andet kender ham, han er venstre midt. Det vil jeg aldrig bruge ham til, men til gengæld både som offensiv eller central eller defensiv midt, vil jeg synes, at han er en af de bedste supersubs, du næsten kan få. Han er utrolig dygtig, både på bolden og til at forsvare og til at løbe utrolig mange meter og sådan noget, men jeg ved ikke, om jeg nåede at spotte det der, om jeg nåede at vise det ordentligt, men som I kan se her, Bale scorer, og det er faktisk ikke fra en position som angriber, fordi jeg valgte at gøre i nogle af de sidste, 11 kampe eller sådan noget, der besluttede mig for at sige, hey, jeg havde et problem med Bale, han blev konstant skubbet af bolden af folk som Koscielny og Bailey og sådan noget. Det er også fair nok, men jeg synes, at han burde blive det først og fremmest, fordi Ronaldo gør det ikke, så tænker man, hey, hvorfor skal Bale så skubbe sig bolden? Men som I kan se, at Benetta spiller angriber i stedet for Bale, og så rykker jeg Bale ud på en venstre offensiv midt, fordi jeg tænkte, hey, han er hurtig, han kan løbe, han kan også godt tage langskud, han kan sagtens drible og sådan noget. Men han scorer ikke de mål den her weekend for mig op foran, som jeg synes, han burde. Hvorfor så ikke give pladsen til Benetta, som er altså en mand, der har en femstjerners svag fod, fin pace og utrolig, altså imponerende, sådan at med femstjerners svag fod og sparker så godt med begge ben. I ser så her, 21, 10 kampe tilbage, skal gå 8-2, ikke for at få elite. Og vi står i samme situation som sidste weekend, hvis jeg ikke tager helt fejl, og det er altså, at jeg har 3 kampe tilbage, jeg skal vinde 2 af dem. Det kan i sig selv være halvsvært, men selvfølgelig med nogle ikke alt for gode modstandere, så burde det ikke være svært, men det vælger man ikke selv, og jeg havde en lang stribe af forholdsvis gode modstandere til det kampe på det tidspunkt, og vi får det igen, et fint hold, altså overpowered spillere hele vejen rundt, som fungerer, altså bare gode spillere, det kan godt være, det ikke er et hold til 4 millioner, men det er gode spillere. Og, men ja, jeg endte med at smide Benetta op foran, selvom han er lille, og Bale faktisk scorer her, så det var så meget værd. Det var virkelig, som det måske står i titlen, det var så meget det, der reddede mig, eller skaffede mig det resultat, jeg gerne ville have. Det var, altså først og Benetta, en dejlig opgradering at få, men han gjorde det fint på offensiv midt, ikke noget at klage over, men Benetta som angriber i en 4-3-2 med Bale på venstre offensiv midt. Hold op, hvor er han skarp. Han scorer så mange mål for mig de sidste, ja, hvad er det så, 10 kampe eller sådan noget. Så mange gange, hvor han redder mig. Her er det så Pogba, der redder mig efter 87, 89 næsten endda. Ender vi den der kamp 2-1. Det var ikke dårligt, fordi det var faktisk igen en god modstander. Og så er man dernede, hvor man kun skal vinde 1 ud af 2 kampe for at få elite. Så er der en bedre gang sidste gang. Jeg kan prøve at se, jeg skyer den her kamp, men jeg på en eller anden måde giver jeg stadig væk til 1-1 i løbet af anden halvleg. Jeg er bare sådan, skal det virkelig gå galt? Nu så 2 kampe, skal vinde 1, gå ind i den her kamp. Bedste tro om en fornuftig modstander og sådan noget møder det her hold, det er i sig selv rigtig godt. 3 gode røde kort, 3 icons, en inform Griezmann, en Angolan, en Mertens. Et solidt hold i en formation, jeg hader at spille mod. For det viser sig ofte, at folk, der bruger den her formation, det er folk, der ikke har lyst til at give bolden væk. Og det er fint spillet her. Der er sket cirka ikke særlig meget før det her tidspunkt. Ikke så meget i hvert fald. Fordi han holdt i bolden. Sådan hele kampen. Bare sådan, hvis jeg ikke løber op for at presse ham, så holder han bare fast i bolden. Men se Benjetta her. Der er ikke plads til at gøre det der med venstrebenet, men han smadrer den bare over. Han har så gode afslutninger. Og det er bare, altså det ved jeg, det redder mig ikke i den her kamp, som jeg lidt stille lov at se. Fint lavet Crespo her, godt trukket rundt, også godt ballroll, men jeg havde bare brug for, at alt for ham ikke igen på det tidspunkt, og det følger jeg, det gjorde. For igen, når jeg ser statsene bagefter, så kan I se, at det er en utrolig lige kamp igen. Han har al possession. Vi har lige mange skud. Han har endda et mindre på mål end mig.
men han vil ikke give bolden væk. Han spiller den rundt ned i eget forsvar hen på tværs af midtbanen, i hvert fald hele anden halvleg. Altså især dengang han kom foran, og jeg brændte sin chance i første leg. Prøv at se Ronaldo. Fuldt fri driven shot mod det lange hjørne. Fod på rade. Sådan den skal man ikke brænde, og på det tidspunkt tror jeg stadig, at det er 0-0. Så skulle ind i sidste kamp, og jeg stillede med det samme hold. Selvfølgelig lavede ikke mere om, var godt tilfreds med min ændring. Jeg faktisk var virkelig stor fan af både Casemiro's blå, Team of the Group Stage kort indtil videre. Marquinhos gjorde det super, har ikke nogen umiddelbare planer om at skifte ham ud. Og Benjetta, præcis det samme, jeg har også kun cirka 200.000 coins at gøre godt med til næste weekend. Så jeg tror ikke med mindre, jeg får noget vildt rewards, så tror jeg ikke på det store. Jeg kommer bagud 1-0 efter 3 minutter. Det er ikke ret en kamp, hvor du skal vinde for at få elite. Man gider ikke have 28 sejre, men Benjetta igen på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Den afslutter altid sikkert. Til 1-1, så tænker man helt i går, mister en aflevering her, falder for Crespo tilbage til Hamsik igennem benene på Bailey og over et langt hjørne til 2-1. Efter 12 minutter, og så kørte han bolden rundt, ligesom han spillede mod før, i 70 minutter. Og så sker det her lidt mange tilfældigheder, han glider rundt efter bolden op til Martial, som jeg skiftede ind, slår den hårdt ind på tværs, og Ronaldo, jeg ved ikke hvordan, men formår at ramme Handanovic og indersiden af stolpen til 2-2 efter 83. Det var alt, jeg havde brug for igen en kamp, jeg styrede på den måde, at jeg havde klart mit spil, klart flere chancer. Men min modstander vil ikke give mig bolden. Så det eneste måde, jeg kan få chance på, det er på kontra. Men så sker det her. Hans målmand går ikke ud i den der, så jeg får lov at slå en gratis bold på tværs. Igen Martial med et godt assist til Ronaldo 3-2, og vi ender faktisk også med at lukke kampen. For igen, det var ikke en kamp. Han var heldig med at være med, indtil der var gået 90. Ronaldo til Martial. Martial scorer, og det skal siges, jeg fik Martial i min rewards i sidste uge. Valgte ikke at sælge ham, for jeg tænkte, ved du hvad, Martial kan være den perfekte supersub i næsten lige med, hvad for en formation du spiller. Så jeg tænkte, de 30k, jeg tør godt lade være med at sælge ham, og så beholde ham, fordi han er en game changer nogle gange. Smidt ham ind i stedet for Bale, som af en eller anden grund bliver ret træt igen. Prøv at se her, jeg har rigeligt med gode chancer til at vinde en kamp, og det gør jeg også. Så vi får Elite 3 for tredje gang i år, tror jeg det er. En gang i oktober, en gang i november, en gang i december. 29, så har jeg lige præcis vundet sidste kamp. Det var lækkert, Benjetta ændrede det hele for mig på den måde, at det er selvfølgelig ikke meget bedre end sidste weekend. Det er to sejre bedre, men det ændrer bare, at jeg følte mig meget mere tilpas i den måde, jeg spillede for, fordi Bale kunne ikke gøre det for mig, så at få Benjetta ind på den plads og gøre nærmest lige så godt som Ronaldo til tider i de sidste 10 kampe, det er skørt at have to så gode angriber en gang imellem. Så det var super lækkert, så der er selvfølgelig Elite Rewards tilbage på kanalen på fredag, må det være. Helt omvendt de tre rewards, tre informs, 100k pakker, alt det der, jeg glæder mig. Som altid, jeg har ikke ramt noget godt i, men til videre de første to gange har fået discards. Men i hvert fald, det var alt for den her omgang min Full Champions oplevelse. Smid et like videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. For Elite elsker for støtten på de her videoer, når I ser dem. Hvis I er nået herhen til slutningen af videoen, husk at smide like på den, hvis I ikke allerede har gjort det. Og gå ned og abonner på kanalen hernede under, så I kan se, når jeg uploader igen næste uge. Og igen målet er stadig, vi har tre weekender tilbage. Jeg vil have Elite 3 mindst én gang mere den her måned, og forhåbentligvis Elite 1 månedlig. Det er stadig målet. Så tusind tak, fordi I har set med. Det var alt for i dag, og vi ses i næste video.